Placebo er, når fysiske behandlinger går ind og gør en patient rask, uden at behandlingen har en virkning. For eksempel hvis patienten har oplevet, at en indsprøjtning med morfin giver smertelindring, er der stor sandsynlighed for, at patienten også vil opleve en smertelindring, hvis patienten får saltvand, fordi hjernen selv laver medicinen. Nogle opfatter placebo som en snydebehandling, fordi patienter føler, at de bliver raske uden nogen medicinsk virkning. Men man kan havne i et misbrug af placebomidler, fordi patienten tror, at de bliver raske af det, men i virkeligheden er det bedre, hvis de søger en rigtig behandling. For at forklare placebo på en enkel måde, så er det, når forventninger påvirker din sygdom eller smerte. Effekten bliver større, hvis patienten får at vide, at det har virket på mange patienter. Effekten øges, jo mere man tror på, at medicinen virker. Det virker også bedst, når lægen har hvid kilde og stetoskop på. Effekten er større, hvis man får en stor pille end en lille pille. En pille virker dårligere end 2 piller. En pille virker dårligere end en kapsel. En kapsel virker dårligere end en sprøjte. En sprøjte virker dårligere end en operation. Farven på pillen har også en effekt.